Hej, jeg står i Klampenborg i en lille cykel-café. Og det gør jeg, fordi der er premiere på den her bog. Der udkommer en ny bog, og den her bog hedder Vil du låne min bamsemor? Og hvorfor den hedder det, og hvad bogen handler om, det er lige præcis det, vi skal tale om. Så jeg vil gå hen her til min allerførste gæst, fordi det her det er jo en reception. En lidt anderledes reception, fordi vi skal nemlig snakke om bogens tema. Og bogens tema handler nemlig det her med at blive ramt af en blodprop i hjernen. Du, Birgitte Forkammer, er direktør i det, der hedder Hjernesagen. Og det må være vand på din mølle, at sådan en bog her udkommer. Ja, jeg har også haft lejlighed til at kigge i den, og jeg synes, det er en rigtig spændende bog. Og vand på min mølle i den forstand, at... Den taler din sag. Ja, lige præcis. Hjernesagen er jo en forening, som er en forening for alle de mennesker, som rammes af blødning eller blodprop i hjernen. Og sådan en bog som den her, det er jo et menneske, som selv har oplevet det, og hendes ægtefælle. Mm. Og det er jo en helt særlig måde at få fortalt historien om, hvad en blodprop er. Så på den måde synes jeg også, at det er en fantastisk dag i dag. Hvad gør I i Hjernesagen? Jamen, Hjernesagen er jo en patientforening, som er lavet for at understøtte alle de mennesker, som rammes af blødning af blodprop. Vi arbejder for bedre behandling, bedre rehabilitering, bedre liv, altså også det her livet efter man er blevet ramt, er rigtig vigtigt, fordi at i starten så er der fuld tryk på, at man kommer ind på sygehuset, hvis man er hurtig nok og kommer ind og får behandling, men for rehabilitering, der sker en masse, men derefter er der jo et langt liv, som også skal leves. Hvor mange mennesker bliver ramt af det her i Danmark? Der er ca. 12.000, som bliver ramt af blødning eller blodprop. Og der ved man om hvorfor? Ja, altså de fleste, der rammes, er ældre. Rigtig mange har for højt blodtryk. Jo ældre man er, jo større risiko er der. Der er også andre grunde til, at man kan få sat en hjerneblødning. Man kan have en lille udposning på en blodår i hjernen, for eksempel, der gør, at man kan få en blødning. Mm. Så er der almindelige livsstilsfaktorer, som også kan være med til at øge ens risiko. Mm. Og så er der altså også rigtig mange, som får en blødning eller blodprop, uden man kan give en forklaring bagefter. Ja. Og hvad gør I? I står selvfølgelig for forskning og for information og så videre. Hvad ved man om en blødning i hjernen? Jamen, man ved en hel masse om, hvad det er, der sker, når man får blødningen eller blodproppen. Man ved noget om, hvorfor. Så noget af det, vi arbejder for, også forebyggelse jo. Mm. Så ved man noget om også, hvordan man kan behandle. Mm. Altså særligt i dag, inden for de senere år, er der næsten sket en revolution, når det handler om behandling af særligt blodpropper. Det er sådan, i dag kan man give blodpropsopløsende medicin, der trombolyse. Og man kan også gå ind faktisk med sådan en lang hæklenål, nærmest super lang hæklenål, hvor du kan gå ind fra lysken og hele vejen op i hjernen og fjerne blodproppen, hvis det er en større blodprop. Vildt. Og hvis du har en hjerneblødning, jamen, så kan man også i nogle tilfælde operere, og man kan måske noget medicin. Mm. For langt de fleste, der er det rigtig vigtigt, at man kommer hurtigt ind på hospitalet. Altså helst inden for de første timer, vi siger inden for 4,5 timer i hvert fald, skal man komme ind, så er der stor chance for, at man kan få en blodpropsopløsende behandling, eller man kan få pillet blodproppen ud. Hvis man skal have den der hæklenål, så kan man faktisk gøre det flere timer efter. Og jo før, jo bedre i forhold til, altså senfølgerne bliver mindre. Ja, ja, altså jo før, jo bedre. Det, som vi også arbejder rigtig meget på i Janssen, det er også at få oplyst om de tidlige symptomer. Altså, vi har nogle gange den her lille remse, der hedder stræk, snak, smil. Altså, har du problemer med at strække, bevæge arme og ben? Mm. Har du problemer med at smile? Har du problemer med at tale? Jamen, så skal du ringe 112 og komme hurtigt på hospitalet. For det kan være forvarsler. Ja, og nu ser jeg problemer med, det er nogen, der opstår pludseligt. Yes. Altså, hvis det er noget, der opstår glidende over lang tid, så kan det være mange andre ting. Men hvis du pludselig får sådan nogle symptomer, der kan stamme fra hjernen, og man tænker jo ikke nødvendigvis over, hvis man pludselig får en lammelse i benet, at det faktisk er hjernen, det galt med. Men vær opmærksom på, hvis det er noget, der kommer hurtigt og pludseligt, noget, man ikke har prøvet før, og noget, der bare ved mere end ganske kort tid, jamen, så ring 112. Så det er noget af det, vi også arbejder på i Hjernesagen, at oplyse om de her almindelige symptomer. Så er det sådan, nu har jeg jo læst Manjas og Kims bog, at der kan også være andre symptomer end lige de her stræksnaksmil. Hjerneskadetræthed. Hvordan forklarer man den bedst?
En træthed så overvældende, at kompetencer stille og roligt lukker ned. Først bliver alle lyde sløret for dernæst at blive til den mest øredøvende larm. En larm, som ikke kan lukkes ude. Lyde, som ikke kan skelnes fra hinanden. Den kommer ikke altid snigende. Nogle gange rammer den som et lyn fra en klar himmel. Jeg har stået i mange situationer med hylende og kuldegysende hjerne, helt energiforladt og frysen ind til marv og ben, ude af stand til at tage en beslutning eller svare på et simpelt spørgsmål. Med tårer pressende i øjnene i frustration og sorg over det, jeg har mistet. Og følelsen af at være mindre værd i mit eget liv. En anden rangs mor, veninde, datter og kæreste, der ikke længere slår til i sit eget liv. Jeg hader den følelse. Den og medlidenhed. Det er ikke synd for mig. Trætheden kan ikke trænes væk, men den kan aftage i takt med, at jeg genlærer mine færdigheder. Når de igen bliver automatiseret, skal jeg ikke længere bruge energi på dem. Men det er som hønen og ægget. Hvad kommer først? For at genoptræne færdigheder skal jeg vide, hvad jeg ikke kan. For at finde ud af det, har jeg brug for vågne timer, så jeg kan teste af. Og vågne timer er der ikke mange af. Men Bjørn, det er jo dit sted, det her. Ja. Og du har også haft en blodprop. Lige præcis i hjernen der, og det skal vi snakke om senere. Det gør vi. Præcis. Tak for kaffe indtil videre her. Og Kim og Manja, I er jo faktisk I er jo hovedpersonerne i dag. Jo. For pokker, der er ja, ja. Nå jo, men noget for noget. Nu får jeg en snak, og I får noget kaffe. Tak. I er jo hovedpersonerne her, og faktisk forfatterne bag den her bog. Så lige i dag, der er vi faktisk blevet forfatter. Ja. Altså, så er det også ligesom på visitkortet. Jamen, det er man da, når man har skrevet sådan et værk. Og det ligner en rigtig bog. Totalt. Totalt. Ja. Altså, det er jo faktisk, altså det er en bog om jer, men det er jo en bog ligesom udgangspunkt i din sygdom. Ja. Hvad skete der? Jeg fik 2 blodpropper i hjernen. Ja. En mandag morgen. Og der ved du, at det er 2? Nej. Jeg blev dårlig, og så blev jeg hjulpet ind i seng af min søde mand. Igen? Altså, du var stået op? Og så... Ja, jeg var stået op helt, klaret passet morgenrutinen med 3 små børn og sat kaffe over, og så blev jeg dårlig. Ja. Det sortnede fra mine øjne, og Kim han måtte hjælpe mig ind i seng. På en måde, som du aldrig havde prøvet før? Ja, det gjorde voldsomt ondt, og det accelererede ligesom. Da jeg kom ind i seng, så blev jeg lige pludselig voldsomt forkvalmet og måtte kalde på Kim, fordi jeg skulle kaste op. Og så var der den vildeste hovedpine, jeg nogensinde har prøvet. Mm. Og kunne du godt se, Kim, at Manja var anderledes, end hun plejede? Ja, jeg vil sige, jeg kunne godt se, at det var ikke bare lige et blackout, som jeg jo først troede, det var, at man lige skulle have lidt ild til hjernen. Så jeg fik bare lige lagt den i seng, og så gik jeg ind til ungerne, og da jeg kom tilbage 5 minutter efter, så kunne jeg godt se, at det her, det var ikke bare... Hvad gjorde du så? Jamen, så først ringede jeg faktisk til Manjas mor. Men klokken var lidt over 6 om morgenen, hun tog selvfølgelig ikke telefonen, og så ringede jeg til vagtlægen og forklarede, at jeg ikke var sikker på, om det var her, jeg skulle, men sådan og sådan med Manja. Kunne du beskrive de symptomer, der gjorde det? Ja, men som hun sagde, hun siger, hun ikke kan mærke sin arme og sin ben, og hun er kastet op, og hun lyder, som om hun har en kartoffel i munden, altså hun var virkelig snøvlet. Jamen, jeg sender en ambulance af hende. Og så, ja, så kom der en ambulance. Og hvad tænkte du så helt ærligt, at det var lidt overkill? Eller? Jamen, det var egentlig... Det gjorde jeg. Det gjorde Manja, og sagde, ej, det er sgu for mig, jeg skal bare lige sove. Og så er det det, og jeg tænkte, ej, hellere være sikker. Mm. Hellere have, at der er lige nogen, der kommer og siger, at... Det er ikke farligt. Nej, lige præcis. Ja. Du fik 2 blodpropper, det blev konstateret. Er det din skyld? Havde du gjort noget? Nej, der var ingenting. Jeg var i mit livsform, ved at våge på at stå på det tidspunkt. Så du aner ikke, hvorfor? Jeg aner ikke, hvorfor. Det er uhyggeligt. Ja. Men nu har I jo så gjort det i dag, og kæmpe tillykke med det. Jo, tak. Bogudgivelse. I har simpelthen lavet bogen. Ja. Og det er bogen om dit og jeres liv, fordi I er en familie, ligesom alle mulige andre, far, mor og børn, og det skal jo fungere på trods og alligevel. Ja. Hvorfor begyndte I med den her bog her, og hvad skulle det til for? Altså, jeg startede egentlig med at skrive sådan rent for min egen terapi. Ja. Vi havde en campingvogn på det tidspunkt, og så tog jeg nogle overnatninger, og så sad jeg bare og skrev. Mm. For ligesom bare at gøre noget? Bare for at få tankerne ud, og få det ligesom ned i, det vil du også opleve i bogen, at det er meget sådan den første uge, meget sådan dagbogsagtigt. Mm. Og det tror jeg har været vigtigt for os, at man kan huske tilbage, hvad var det egentlig, der skete? Altså, hvornår skete hvad i forhold til? Og så gik årene jo lidt med det, og alle mulige andre ting ind over, og arbejde og projekter osv. Til vi for, tror jeg, 3 år siden, løber ind i et godt vennepar, som hører historien,
og tænker, han laver normalvis fjernsyn og tv og manuskript, og siger, det der, det skal I udgive. Det er fandme en god bog. Og så begyndte vi at tænke, det kunne egentlig godt være, at der kunne være andre, der kunne have behov for at høre historien om det her. Fordi vi jo et eller andet sted også manglede noget, da vi sad i Saxen der for 11 år siden. Så jeg kunne da godt have brugt noget i hvert fald, der ligesom fortalte mig, at det skal nok blive godt igen. Ja, en af de bedre historier, altså det er ikke rosenrødt, det vi har gået igennem. Men når vi opsøgte historier, den gang, da vi stod, og jeg var 32 år, og du var lige så gammel. Nej, det er faktisk yngre. Altså, bare lidt, ikke? Hver gang vi opsøgte en historie, så var det grusomme historie, vi stødte på. Det var skilsmisser, det var skrumpehjerner og 10 nye blodpropper inden for de næste 2 år. Og det er altså virkelig skræmmende at forholde sig til, når man gerne vil have noget håb at spejle sig i. Jamen, så det kan man jo så se, at nu er det 10 år efter, der er der et enormt håb. Ja, men har det været slid værd? Altså dels at skrive bogen, og dels også ligesom at tære lidt på, altså I er jo meget private i den her bog her, og udlevere. Jamen ja, jeg vil sige, Rune, ja. Det er også fordi, det er bare et klubben at sætte nu her. Altså, det har været en lang rejse. Men jeg tænker, at det er det hele værd, hvis vi er med til at sætte fokus på en bog, der kan give håb. Men også på selve sagen, altså hjernesagen. Det er jo ikke så... altså det er sådan lidt tabubelagt at være hjerneskadet. Altså jeg er hjerneskadet. Det er der ikke noget, jeg synes er super fedt at sige højt. Men du siger det alligevel? Jeg har øvet mig i at sige det, ja. Og hvad gør det i dig at sige det? Jamen mange ting. Når ordet kommer ud, så får jeg lyst til at forklare, men... Det betyder jo ikke, jeg vil enormt gerne skynde mig og retfærdiggøre, at jeg jo hverken er dum eller noget som helst. Det er et fyord, sådan ligesom, ikke? Det er enormt ladet. Hvordan er din hjerne så skadet? Ja, min søde mor plejer at sige, at jeg ikke er ramt på mit intellekt. Det er meget vigtigt for mig, men på mit energiniveau. Altså jeg lider det, der hedder hjerneskadetræthed, og det rydder bordet, ikke? Jo. Ja. Altså på den måde, at når du bruger kræfter på at tænke, bruger kræfter på at koordinere ting op i hovedet, bruger kræfter på alt det intellekte. Ja, så bliver jeg bare så træt. Bliver du træt. Ja. Så jeg har færre effektive timer om dagen end alle andre. Kan du lige så meget fysisk som før? Ja. Det har jeg lært igen, ikke? Der var en masse, jeg ikke kunne, men det har jeg jo genoptrænet. Er der så ting, du ikke kan gøre? Nej. Kan du læse, kan du se fjernsyn, kan du altså at bruge, kan du sidde foran en computer? Jeg kan eller alt er bare meget... i kortere sekvenser end andre. Ikke? Ja. Så jeg kan det hele. I hvert fald hudløst ærlig og hele vejen igennem og fantastisk titel. Og hvorfor den hedder sådan, det får I måske at vide lidt senere. Ja. Weekenden nærmer sig hastigt sin afslutning. Inden den er helt slut, har jeg noget, jeg gerne vil nå. Jeg sætter mig til tastaturet for at skrive ud til netværket. Dem, der er i berøring med mine børn i det daglige. Jeg vil fortælle dem, hvad der er sket. Fortæller jeg er ok, og at mine børn måske nok vil være lidt påvirket af det hele i deres hverdag. Det er vigtigt for mig, at de hører det fra mig, og ikke kun som sladder. I denne weekend er det virkelig gået op for mig, hvor mange forestillinger folk danner i hovedet, når man siger, at man har fået blodpropper i hjernen. Jeg skriver ud på skolens forældreintra og børnehavens mailingsliste. 22. marts 2009. Kære Martin, Mette, Pernille, Torben og Lilly samt forældre i 1. og 2. B. Kære Eva og Særbil, hej. Mandag den 16. marts blev en anderledes dag i Annikas, Iben og Kalles liv. Vi stod op, som vi plejede. Lavede kaffe, og pludselig var alt forkert. Jeg, Manja, fik pludselig en voldsom hovedpine. Kunne ikke rigtig se, gå eller stå og kastede op. Ambulancen kom, og efterfølgende blev nogle fæle timer og dage for min lille familie. Jeg slap med livet i behold. Jeg har dog fået 2 blodpropper i hjernen. Jeg er derfor sygemeldt, men jeg er ved godt mod, og er i det hele taget meget skånet for men. Jeg snøvler lidt i min tale. Har ikke den bedste balance, kan ikke løbe, cykle, lægge perleplader og har svært ved at skrive. Men alt kan vel trænes. Her sidder jeg jo mindre end en uge efter og skriver. Tak til jer lærere og pædagoger. Det har været guld for min familie, at der findes en Pernille, Lilly osv., som bare gider være lidt mere for mine tøser i en svær tid. Tak til jer pædagoger. Det har været guld for min familie, at der findes pædagoger som jer. Pædagoger, som bare gider være lidt mere for min dreng i en svær tid. Tak for alle tankerne og hilsnerne og blomsterne.
Særvildt de løste op på min stue. Tak for alle tankerne og hilsnerne og aftensmad. Elisabeth, det var bare dejligt. Tak, det giver ro at vide, I er der. Mange hilsner. Manja, Kim, Iben, Annika og Kalle. Nå, unger, I er jo også en stor del af den her bog her. I er familie, det er, jeg har lige snakket med jeres forældre, og tillykke med bogudgivelsen. Det er 10 år siden, og dengang der var I jo altså, så selv sagt 10 år yngre, end I er i dag. I havde jo heldigvis hinanden. Hvordan husker I den her periode? Du var den ældste. Ja. Ja. Jamen, jeg husker egentlig ikke så meget omkring, at mor blev syg, udover at hun selvfølgelig blev syg. Mm. Jeg husker, at der var ekstremt mange mennesker fra vores lokalsamfund, fra klassen, forældre og naboer, som passede på os. Og at vi skulle tage lidt mere hensyn til mor, men ellers så havde vi et rigtig godt fællesskab. Ja. Men kunne du mærke, at det var alvorligt? Ja, altså min mor blev kørt væk i en ambulance. Ja. Det er da ikke så sjovt, og det sidste, jeg havde set hende om morgenen, og hun lignede ikke sig selv. Jeg så hende i døren til deres værelse. Jeg kunne godt se, at der er noget galt med mor. Mm. Men vi måtte ikke rigtig gå den vej ud. Vi skulle blive inde i stuen og inde ved spisebordet, sådan, så vi ikke så mor. Mm. Så det var ikke helt sjovt, at hun så blev kørt væk. Ikke? Der kan man jo også godt stå også, altså som søsken der og tænke bare, Jesus Christ, hvad sker der nu? Yeah. Var der nogen, der så ligesom sagde noget til jer? For der var jo ingen, der vidste nøjagtigt, hvad det var. Nej, altså man vidste jo ikke noget. Som sagt, så vi jo hende jo blive kørt væk i ambulancen, stod derude og ligesom kunne kigge efter den. Men man fik jo først at vide længe efter, også når man er lille, så forstår man jo ikke, hvis der bliver sagt til en mor, hun har fået 2 blodpropper i hjernen, så tænker man, ja okay. Man ved jo ikke, hvad det er som 8-9-årig, vel? Altså, men man forstod jo godt, at der var noget galt. Men sådan, og når man, jeg kan huske rigtig sådan tydeligt, da vi var på hospitalet og besøgte hende, nogle af de første gange, hvordan hun bare lå i den der seng. Og det er jo ikke meningen af ens forældre, der ligesom er de her sådan store, stærke, voksne mennesker skal ligge og se sådan helt små ud i en hospitalsseng. Det kan jeg huske, det ramte mig ret hårdt. Mm. Og jeg var den der hårde lille pige, der var sådan, jeg græder ikke. Men alligevel blev altså sådan rigtig følelsesladet over at se hende der i den der seng. Og du var den mindste, Kalle, er det stadigvæk sådan set, ikke? Ja. Men hvordan, var du ikke glad for, at du havde dine søstre, der kunne ligesom trøste dig lidt? Jo, men jeg var ligesom Iben og Annika, var jeg jo fuldstændig uvidende. Jeg vidste ikke rigtig, hvad der skete. Jeg vidste ikke rigtig, hvad hele situationen gik ud på og sådan noget. Jeg kunne huske, jeg havde det meget underligt over, at jeg kom i børnehaven, fordi jeg gik stadig i børnehaven på det tidspunkt, ikke? At min, du ved, sådan ligesom hovedlederen på min afdeling ligesom vidste mere om det, end hvad jeg gjorde. Mm. Og det kan jeg bare huske, at hun, du ved, prøvede at trøste mig og så videre, men jeg følte mig ikke engang sådan rigtig ked af det, fordi jeg havde ingen idé om, hvad der foregik. Jeg følte, at mor havde ligget, du ved, i 3 måneder i sengen og havde været på hospitalet i sådan 1 år, før jeg måtte se hende igen. Men det hele, det skete jo dag til dag til dag. Altså, hvad gør det ved en familie på den her måde, at mor lige pludselig ryger væk, og hele usikkerheden omkring det, alvorligheden og det, I står tilbage med jeres far? Jamen, det er sjovt. Jeg føler ikke, at jeg mærkede så meget til det i ugen, udover at det var underligt, at mor lige pludselig ikke var der, og hvornår må vi se hende? Og vi fik ikke lov til at se hende før om onsdagen. Og vi var meget spændte på at skulle op og se hende. Jeg kan huske, at jeg var egentlig sådan lidt glad. Nu skal vi op og se mor. Og så var det sådan lidt surrealistisk at se hende igen. Mm. Men som sagt, så var der så mange, der greb os i skolen og på fritteren og naboer og onkler og farmor og farfar og sådan noget, som bare var der og beskyttede os. Og så en af de ting, jeg lagde mest mærke til, da mor hun blev syg, det har været efterfølgende, det her med, at hun skulle sove rigtig meget. Yeah. Så når vi blev lidt ældre, kunne man komme hjem fra skole, og så var det sådan, mor hun sover. Altså, man har virkelig gået på liste til, og det følte jeg var meget sådan årene efter, at der var virkelig den der time efter, vi havde fået lavet en dør ind til sådan en stue, hvor de sov, eller ind til værelset, at det var virkelig sådan, døren er lukket. Så ved man, mor hun var i gang med at sove, så var det sådan, man listede ind sammen med veninderne, og prøvede ligesom at holde lydniveauet nede, fordi at hun jo skulle have de der ekstra middagslure og sådan noget. Men jeg tror også, at rigtig meget sådan selvstændighed kom ret sådan hurtigt, fordi at det var lige pludselig, altså mor hun kunne jo ikke skulle holde styr på alle de der ting, vi skulle, og vores liv stoppede jo ikke. Vi gik jo stadig til svømning og gymnastik og sådan noget, og så var der lige pludselig systemer med, de her dage skal det her, og så skal I huske jeres gymnastiktøj, og så skal I huske det her. Og det gjorde bare, i hvert fald for mig og Iben, at vi sådan en ret sådan ung alder egentlig sådan styrede rigtig mange af sådan nogle ting selv, fordi at den der typisk sådan mor-ting, det gjorde hun ikke længere. Det var mere os, der gjorde det selv. Og så er vi jo glade for, at vi havde hinanden, Annika, og vi delte værelse dengang. Så det var hele tiden, så har vi hinanden. Og så kan jeg huske, at jeg følte ligesom i årene efter, at jeg fik min mor tilbage.
Fordi jeg, hun, efter hun skiftede job, kan jeg huske, var det meget travlt år, hvor så skulle vi så klart ned ved fritiden, når fritiden lukkede med svømmetasker, for vi skulle videre til det ene og det andet og det tredje. Virkelig. Og efterfølgende så fik vi en mor, som gerne ville sidde og lave perleplader med os. Og var ude at lege sammen med nabobørnene. Og var hjemme, når man kom hjem fra skole. Altså det var jo noget helt nyt, at man lige pludselig kom hjem fra skole, og så var der nogen hjemme, hvor at før, der var det virkelig sådan noget om aftenen, ville hun komme ind med hendes taske, og hun var cyklet hjem fra arbejde, og vi var måske blevet hentet af barnepigen, eller farmor, eller et eller andet. Så det var lige pludselig en helt sådan ny virkelighed, som også, altså, hvad kan man sige, har været på godt og ondt, men også rigtig meget på godt egentlig. Tak for snakken. Ja, selv tak. Akuttelefon, du taler med Cindy, jeg er sygeplejerske, hvem taler jeg med? Ja, hej, det er jo kærligt. Jeg har følt forstyrret sig helt højre side. Okay. Er du alene? Jeg er sammen med min kone. Godt. Har du andre symptomer? Ja, det er kvalme. Jeg sender en ambulance afsted. Er der nogen ting i mit gamle liv, jeg skulle have gjort anderledes, så jeg måske ikke er siddet her? Vi står simpelthen tæt på Dyrehaven, og faktisk altså lige i baggrunden af mig, der kan man både se Hermitageslottet, man kan se hele Dyrehaven, og så kan man også se den her lille café, vi står i her. Og når jeg siger lille og lille, så mener jeg det ikke på nogen som helst måde, for det er en lille café, og det er en lille cykelforretning, og så er det i et, og Biver, det er faktisk din. Og Biver, du var en driftig forretningsmand, du havde flere forretninger, du havde holdt det hele kørende, levet en travl hverdag, og så i sommer, så skete der noget. Præcis lidt det samme, som hele den her bog jeg beskriver. Du vågnede op en morgen og var ikke helt dig selv. Det er rigtigt. Hvad skete der? Jeg skulle op og tisse klokken 4 om morgenen, så gik jeg helt skævt. Ja. Jeg gik bare til højre hele tiden. Det gør man, hvis man er træt, tænker man, ikke? Jeg tænkte, at jeg sovede på en nerve eller sådan noget. Så var jeg lidt oppe, og så gik jeg en tur rundt om det sø, vi har. Jeg tænkte, vi må gå skævt. Så vækkede jeg hende langhåret. Hun sagde, læg dig ned, sov du videre. Ja. Men det var så galt, vi ringede til vagtcentralen, og de sendte ambulancer, og så fik jeg diagnosen af blodprop i hjernen. Og en blodprop i hjernen, altså det er jo også ligesom, altså jeg ved godt, hvad det betyder, jeg ved også godt, men jeg ved bare ikke rigtig nok om det. Og det er også derfor, jeg tror virkelig, der er grund til, at der må være noget materiale her, man kan blive klogere på og finde ud af folks erfaring. Vidste du noget om en blodprop i hjernen? Nej, jeg har da hørt om folk, der får blodpropper, og jeg vidste, at det kunne sætte sig til noget fysisk med lammelse og sådan noget. Men det er jo ikke noget, du skal da ikke gå og spekulere over det som sådan, men når man får det, vil man gerne vide en hel masse. Man ligger der på, fra mit vedkommende, på sygehuset den allerførste dag, og tænker, hvad fanden laver jeg her? Og så begyndte jeg at slå op på telefonen, google lidt. Der stod nærmest ikke noget. Så fik jeg idéen til, at vi skal da lave en film om det her. Præcis. Inden jeg begynder at gå for godt og løbe rundt og sådan noget, så begyndte jeg at tage de første selvis, og så ringede jeg til Hjernesagen for at høre, om de ikke havde lyst til en film, og det havde de. For den fandtes ikke i forvejen, hvor man både siger før, under, 9 dage på hospital, og så hele rehabiliteringen bagefter. Okay, fantastisk. Men hvad er det egentlig, altså, hvis du går tilbage, ved du, hvorfor du blev ramt? Ved du, er der en årsag? Kan man pinpoint og sige, det er derfor? Det kan man nok aldrig. Der er nogle ting med dit livsstil, ikke? Du kan være, at du spiser for fedt og ikke tager din medicin. For mit vedkommende, så var jeg sådan meget, ikke atletisk, men jeg cyklede tit og sådan noget. Jeg tror, at det har noget at gøre med, at jeg havde gang i for mange ting. 3-4 firmaer, og på tidlig morgen til sen aften var der et eller andet, jeg lige skulle manage. Så det er stress. En kone, der på mange måder er sig selv, men slet ikke ved sin fulde 5. En kone, der konstant kræver hensyn og planlægning. Som et lille barn er hun. Alt skal planlægges og times rundt om hendes middagslure med så få krav som muligt. Jeg stiller ikke så mange spørgsmål til det. Jeg agerer bare i det, lever forrest og fjerner så mange opgaver som muligt. Det bliver min overlevelsesstrategi. Jo flere ting jeg kan stå for, jo mere jeg kan rydde af vejen for Manja, jo færre nedsmeltninger oplever vi. Jeg dykker helst ikke ned i dybe tanker og lader slet ikke følelserne få plads. Jeg er familiens praktiske gris, chauffør, kok og coach for Manja, når hun ringer grødkvalt, fordi hun ikke kan prioritere sin hverdag,
fordi hun ikke kan beslutte, om hun skal lave mad, handle ind eller lave lektier med ungerne. Ungerne får børstet tænder, tager nattøj på og bliver lagt i seng. Jeg får ryddet op i køkkenet, stuen og generelt bare praktisk i et forsøg på at udskyde den uundgåelige tomhed. Den er hård ved mig, tomheden, stilheden. At være helt alene føles utrolig hårdt. Jeg sidder bare, mens mørket bliver mere og mere sort. Jeg foretager mig ikke noget som helst, andet end at græde og være fortvivlet. Hvad skal det her dog ende med? Jeg kan overhovedet ikke forestille mig en fremtid. Fremtiden lige nu her er i uriner. Alle vores drømme og planer er sat på standby, måske helt aflyst. Det er den følelse, jeg har. En følelse af at være slettet. At en eller anden har taget vores liv og trykket kontrol alt delete. Jeg har lyst til at ringe til nogen, som jeg kan tale med, men jeg orker det simpelthen ikke. Det er blevet for sent. Er der stadigvæk ikke en regel om, at man ikke må ringe til folk efter kl. 22? Jeg dropper det, henter et glas og skænker mig lidt rødvin, mens alle mine tanker farer rundt i hovedet på mig. Lidt efter lidt kan jeg mærke, hvordan mine celler i kroppen stille lukker ned en efter en, indtil jeg til sidst falder i søvn i sofaen. Hanne, velkommen til dig også. Tak. Du er repræsentant for det, der hedder i pårørende. I Danmark. I Danmark, ja. Lige præcis. Og der kunne jeg godt sige mig lidt, hvor vigtigt er det? Selvfølgelig er det altid vigtigt at pårørende, men hvordan kan man ligesom sådan, at der også er en forening? Hvordan kommer du ind i billedet? Hvordan bruger man den forening? Altså, vores oplevelse i pårørende i Danmark er, at det meget ofte er den skade, der er fokus på. Og det skal der selvfølgelig være, fordi det er det, vores skattekroner skal bruges på. Ja. At få folk til hægterne igen. Men utrolig ofte står der i skyggen af den ramte eller den skade nogle pårørende, som ingen får blik for. Mm. Og man overser, hvor meget at man siger, i hverdagen, at der er bud efter pårørende for at få et liv til at hænge sammen. Mm. Altså velfærdsmedarbejderne og velfærdssystemet, de kan hjælpe med at reparere det ben, der ikke virker, den hjerne, der ikke fungerer. Når så den, der er ramt, kommer hjem igen, så er det den pårørende, der står med alt arbejdet. Og skal få, kan man sige, det her begreb, vi kalder livskvalitet, for det til at spille for den person, der er ramt, plus sit eget liv. Men det er jo frivilligt, så man kan så sige, I står ikke og hiver og siger, nu skal I høre efter, hvad vi siger. Det kræver også, at den pårørende opsøger jer. Det gør det. Og er det svært, eller er det hurtigt? Det er hammer svært, fordi de pårørende har jo rigeligt op at gøre. Mm. Altså jeg kan se på dem, der tilslutter sig pårørende i Danmark, er typisk nogen, der har et pårørende forløb bag sig. Mm. Altså det vil sige, at jeg er kommet igen på den anden side. Det er jo også min egen historie. Altså så får man overskud, og så går man der og tænker, det er egentlig underligt, der ikke er nogen, der har gjort noget for pårørende. Mm. Og så går man ind og googler, og så pludselig opstår der den her forening ud af det blå. Ikke? Altså nok ud, der er noget, der hedder pårørende i Danmark. Altså, det er egentlig meget naturligt, fordi du bruger jo alle dine kræfter på at få din hverdag til at hænge sammen. Mm. Hvad hjælper I med, typisk? Altså, vi har to ben at gå på, ikke? Mm-hmm. Det ene er sådan et politisk ben at prøve at sige, at vi er her også. Altså, at hvis man hjælper hele familien eller støtter de pårørende, så støtter man faktisk også den, der er syg eller ramt. Mm. Så det er sådan et perspektiv. Også at, kan man sige, sikre vores arbejdsvilkår. Altså, mange af os er på arbejdsmarkedet. Og vi kan blive fuldstændig slidt ned. Altså, der er rigtig mange pårørende, der selv går ned med stress og bliver syge, og så får de hjælp. Altså, så måske kunne vi gå ind og påvirke, at man kan få hjælp, inden man selv bliver syg og går ned med stress, eller hvad det kan være. Ikke? Og det andet ben er så at rådgive pårørende, der kontakter os. Rådgive om? Jamen, det kunne være, desværre er det ofte sådan, at loven ikke bliver holdt rundt omkring i landets kommuner. Altså, kan man spare lidt her, kan man fire lidt der, ikke? Og der kan vi så gå ind og sige, men der er faktisk nogle regler her, eller en lovgivning her. Eller nogen bliver ikke oplyst om, at der er hjælp at hente også for de pårørende. Altså der kan være aflastning, der kan være hjælp i hjemmet og sådan noget. Og det vil sige, det er jo ikke det første, du tænker som pårørende. Hvem kommer hjem og hjælper mig? Så du skal selv søge det. Ikke? Så der er nogle kommuner, hvor de gemmer de der oplysninger 4, 5, 7 klik væk. Altså for du går ind og prøver at se, hvad kan jeg få af hjælp? Ikke? Og der går vi så ind og siger, om du har faktisk lov til at bede om det her. Ikke? Eller du har nogle gange, kan vi sige, krav på at få det og det. Ikke? Jeg fører hånden op til mit ene øje, og jeg bliver den grad overrasket over mine bevægelser. Hele min arm den ryster, og min hånd den dasker rundt med mascarabørsten. Det står der på side 122, og der kan man godt forestille sig en kvinde, der er vant til at lægge mascara og gøre det nærmest som rutine. Og lige pludselig bliver selv den nemmeste og den mest enkle ting en kæmpe hurdle. Når man bliver syg, forestiller mig, så er det også noget med ens psyke og sind. Mm. Altså, hvordan kommer jeg igennem det her?
graver jeg mig ned under dynen. Det kan jeg godt forstå, hvis man gør det første tid. Ja, ja. Men så skal man også videre for sig selv og for sin familie. Altså, og så... Ja, det her med, hvor svært det har været at komme tilbage, og så nu at have startet legehjul op, og kunne skrive en bog, og cykle Danmark rundt, altså det viser også bare, at det er jo en power dame og en power familie. Ja, ja. Og så er jeg også rigtig vild med titlen, vil du låne min barnsumper? Ja, altså, det er også bare, den går lige i hjertet også. Ja, altså. Jeg har selv gjort det til min farmor faktisk, da jeg var lille, hvor hun også fik en bamse, da hun var og min... Nu bliver meget rørt. Min søn har lige gjort det til min mor. Ja. Lige når hun døde, så ja. Og kommer man en tilbage og kan det samme som før? Altså, bliver man helt normal? Det tror jeg, det er jo meget forskelligt. Ja. Altså, det kan jeg forestille mig, at det er der nogen, der gør, og nogen, der slet ikke gør. Ja. Og igen, det er jo også... Hvor man er ramt i hjernen, hvor meget man er ramt, ens alder, og så det der med det drive, man har for at komme tilbage. Men så er den her bog faktisk også positiv, altså, kan man sige, fordi at Mandy og Kim er stadig sammen, og de har det. Og de virker, som om de har det rigtig godt sammen. Præcis. Ja. Så det er jo sådan lidt en, kan man sige, en god bog at læse. Det er det. Ja, det er og kan inspirere en til at få det bedste ud af... Klø på, så skal vi nok klare den, ikke? Ja, det er det jo altså. Vi skal snakke med jer to om den her bog her. I er pigerne fra Instagram, en blogger og influencer. Ja. Og Maria, velkommen. Tak. Og Marianne, velkommen til dig. Jamen, I på den måde har jo læst den her bog og anmelder den og fortæller vidt og bredt om den, fordi budskabet, det skal ud. Kan I så godt fortælle lidt mig om, nu når jeg læste den her, hvad, hvis du starter med dig, Marianne, der, hvad synes du om bogen? Jeg synes, det er en fantastisk bog, og jeg synes, det er en bog, der er nem at læse. Mm. Så jeg vil faktisk mene, at alle kan læse den og forstå den. Du får både Kims synspunkt og Manja, altså hvordan oplever de det her forløb, og det synes jeg simpelthen, for mig gør det et kæmpestort indtryk. Men hvad er det for en bog i forhold til alle mulige andre bøger? Men det er jo en personlig beretning, om noget, der er så sårbart at få en frygtelig sygdom, og hvordan de kommer igennem det og klarer det, og oplever sammen, men oplever jo også krise undervejs. Men de formår faktisk at blive sammen, det synes jeg, det er fantastisk. Ja. Ja. Hvad synes du? Jamen, jeg synes, det er en meget ærlig bog. Mm. Og jeg er overrasket over, hvor mange kampe de egentlig skal igennem. Mm. Fordi det er ikke kun blodpropperne, der er et problem. Mm. Altså, selvfølgelig er det et kæmpe problem for Manja, men det er også det her, lige pludselig så er det en identitetskrise. Hvem er jeg? Hvad kan jeg? Og hvad vil jeg gerne? Det er en kamp med kommunen, og det er en kamp i parforholdet. Det er en kamp med ikke at føle, at man gør det godt nok for børn og for partner og for sig selv. Så jeg bliver meget rørt på mange punkter. Hvad kan du bruge den til, altså som læser? Jeg er selv pårørende til en dreng med epilepsi. Mm. Min mor er desværre lige død af kræft, og min far har også fået blodpropper. Så hold da op, du har meget slås med lige nu. Ja, så jeg kan bruge den som pårørende. Ja. Selvom det ikke er de samme sygdomme, de er ikke ramt af blodpropper i hjernen, men jeg kan bruge den som pårørende. Og læse en bog og gå helt tæt på, hvordan har du det med det som tilskuer til det? Jamen, jeg synes, det var spændende. Altså, allerede på første side af, blev jeg faktisk rigtig grebet af fortællingen, har svært ved at slippe bogen, fordi at... Det er ligesom at læse fiktion. Ja, altså, jeg havde det i hvert fald på den måde, at det er en meget, meget ærlig bog. Ja. Og kortene bliver lagt på bordet. Man kan virkelig, altså, man kan næsten føle, at man kunne stå i deres sted. Det er nok en af de ærligste bøger, jeg næsten har læst. Altså. Hvordan tænker du? Jamen, de kommer omkring nogle emner. Altså, der bliver talt om sex, og der bliver talt om de følelser, der er forbundet med det. Og... Er de modige? Helt vildt modige. Altså. Ja, meget, meget respekt for dem. Hold da op. Det er jeg helt enig. Jeg er blæst helt bagover, at... Og man kan læse den hurtigt. Den tager ikke lang tid at læse. Altså selvom det er en tyk bog, men den ene side tager den anden. Ungerne krammer farvel, en efter en. Og Kalle stikker sin søde lille barnearm op til mamme Bamsen. Du må låne min bamsemor. Jeg er så rørt og prøver kun halvhjertet at få ham til at tage Bamsen med hjem selv. Jeg vil af hele mit hjerte gerne sove med den Bamse. Og da Kalle har forklaret mig, at han jo alligevel sover inde ved far, så han har nogen at kramme, så tager jeg Bamsen til mig. Den bamse følger mig resten af tiden på hospitalet. Den bliver min livline om natten, og den giver mig en duft fra og en forbindelse til hjem.
En tanke stikker dog i mit hjerte. For første gang føler jeg, at jeg ikke kan overskue mine egne børn. Jeg forbereder mig på endnu en nat på hospitalet. Endnu en lang nat, alene på min stue, i min hospitalseng, med vindueskarmen fuld af blomster. Jeg vil langt hellere være hjemme hos familien, putte i sofaen med ungerne, læse godnathistorie for dem og putte med Kim. Jeg føler mig så lille og så langt fra voksen. I hvert fald ikke voksen nok til det her. Tusind tak for nu. Tusind tak for den lille café. Tak fordi du så med, og tusind tak for en rigtig, rigtig god bog. Den kan blive din. Den er i hvert fald i handlen fra nu af. Tusind tak. Glædelig jul. Tak. Sådan der. Sådan. Den kan jo bestilles hjem, jo. Du har købt bogen fra i dag. Er det ikke bare jo, det? Jo, det er så kan folk jo kræfte med selv. Ja, ingen.